for en smuk aften. Tak fordi du kom. Farvel og tak for i aften. Tak. Farvel og mange tak. Tak for en dejlig aften. Tak fordi du kom. Ja, tak for i aften. Tak selv, Christoffer. Klokken slår, tiden går, evigheden os forestår. Lad os da bruge den kostbare tid, tjene vor Herre med al vor flid. Så skal vi nok komme hjem, så skal vi nok komme hjem. Stjernerne er kommet nærmere. Måske kommer de nærmere hver nat. Måske får vi slet ikke sne i år. Halleluja. Babette. Det var en meget god middag. De synes virkelig alle sammen, at det var en god middag. Jeg var engang køkkenchef på Café Anglais. Vi vil alle sammen huske denne aften, når du rejste tilbage til Paris. Jeg rejser ikke til Paris. Rejser du ikke til Paris? Jeg har ikke noget at vende tilbage til. Alle er de borte. Og jeg har ikke en penge. Ingen penge? Jo, men det er 10.000 frank. Giver du det? 10.000 frank? En middag til 12 au Café Anglais kostede 10.000 frank. Kære Babette, du skulle da ikke have givet alt, hvad du ejede ud for vores skyld. Det var ikke alene for deres skyld. Så bliver du altså fattig nu hele dit liv. En kunstner er aldrig fattig. Var det sådanne middag, du lavede til dem på Café Anglais? Jeg kunne gøre dem lykkelige, når jeg gav dem mit ypperste. Papa vidste det. Achille, papa. Ja, han sagde, det går gennem verden et langt skrig fra kunsternes hjerte. Giv mig lejlighed til at yde mit ypperste. Men dette er ikke afslutningen, Babette. Det er ikke afslutningen. I paradis vil du være den store kunstner, som det var Guds mening, du skulle være.